Hej, vi er her på Borgvold med Caroline Rønne, og hvad er det for et projekt, du har gang i, for en workshop, du har gang i her? Jamen, det er en, som Lise og Anna fra Kulturskolen har udviklet, som hedder Nomade, og som handler lidt om at få forvandlet nogle telte, iglo-telte, til inspireret af insekter, og hele det her nomade med at kunne bevæge sig og flytte og ikke bo fast et sted, eller bo i telt. Så tænk de der ting, sådan bevægelighed og insekter, og de ord, man kører op på insekter, det er, man har brainstormet på insekter og valgt nogle ord ud, som de er blevet inspireret af, så er de gået i gang med at arbejde. De har fået udleveret nogle sække med genbrugsmaterialer, hvor der er to genbrugsmaterialer, 2 eller 3. Og så ligesom ud fra dem, det har været for eksempel gamle sko, eller bælter, eller gamle stofrester, og elpærer, eller fjerbolde, eller alt muligt forskelligt, de har kunnet skaffe. Så er de ud fra de materialer gået i gang med at klippe og save og rive og klistre på. Og får sådan i løbet af et par timer forvandlet de her telte til noget andet. Og så er der jeres punkt. Vi har valgt vinger og farve. Vinger og farve, ja. Og jeres, det er... Nå ja, det er det med bil, ikke også? Ja. Så er I gået i gang med at lave en bil? Ja. Ja. Og det har en ting, der skal være farver. Ja, det snakkede I om. Ja, det kommer vi efter. Det kommer I til, så I fortsætter og går videre med tanken om at lave blå himmel eller sådan noget inde i den, og så når man går ind i munden. Og hvad er jeres plan? Vi laver en bil. Ja, det er da egentlig også et oplagt med det. Også fordi vi bruger vinger og så lige sammen. Så hvordan vil I gøre det? Altså, vi har sådan en kæmpe stribe. Ja. Og så vil vi lave Jeg har sådan en brød. Jeg har sådan en brød der. Og så derovre så sætter vi sådan nogle tænder, som man kommer ind. Ja, så man kommer ind til tænder. Og så jeg ser striber. Her skal det være tænder. Hernede. Så når man går ind på. Hvordan takler de børn, der måske ikke har så nemt med det kreative og få spillet sådan en opgave? Takler dem jo noget forskelligt, ikke? Og, nogle af de grupper, der har haft svært ved det, de har måske prøvet et par gange, og så har de gået rundt og kigget på nogle af de andre telte, der er blevet skabt, og så kommer de tilbage og siger, nå, må man godt klippe i dem? Jamen, det må man godt. Men kan I også? Ja, det kan I godt. Og så de har måske brug for et par forsøg, eller for at kigge på nogle af de andre, eller finde ud af, at der er egentlig ret meget, man må med de her telte. Så, og nogle af dem, de går bare i gang og er klar på deres idé. Det er jo også noget med at finde ud af materialerne, og hvad de kan, og hvad sådan et telt kan. Det går det ikke særlig godt. Det synes jeg ikke, nej. Ikke lige nu. Vi er lige begyndt at lave en ny Vi har en masse ting, fordi at vi først vil kigge på. Altså, vi har fordelt sådan opgaven, så vi synes, det er Vi har tingene, der kommer til at gå. Vi har en masse gode idéer, og vi er ved at bygge det hele færdigt. Ja, men I har idéerne på plads, men Ja. Men lige nu, vi har egentlig ikke rigtig noget med vores til. Det er bare til. ja, men det er det, der sker nogle gange, ikke også? At man får en idé, og så går man i gang, og så finder man ud af, at det dur faktisk ikke rigtigt alligevel. Og jeg synes faktisk, det er meget sejt, at vi bliver enige om, okay, det dur ikke rigtigt. Vi prøver igen. Ja. Det er bare sådan, man gør. Og så må I se, hvor langt vi kan komme med det. Men det vigtige, det er nu, at... Hvad er det, du bedst som formidler kan lide ved at lave sådan en opgave? Det er at være sammen med børnene. Altså, det er fantastisk, der kommer sådan 25-30 børn ind ad døren, og så går man bare i gang med at løse en opgave sammen. Så at få snakket med dem og lært dem lidt at kende faktisk bare for sådan et par timer, og hvem de er, og hvad for nogle idéer de har. Og de er meget åbne, sådan nogle børn, og faktisk enormt gode til at arbejde kreativt.